Så blev første spadestik taget til udvidelsen af Ishøj Idræts- og Fritidscenter. Det foregik på en flot sommerdag. I dag sker det så. 20 års diskussion er vel efterhånden til endebragt, således at vi kan gå i gang med den længe ventede udvidelse af Ishøj Idrætscenter. Selve planlægningen, det er jo var så et par år her i den sidste omgang. Og de mange visioner, der så er skabt, og de gode idéer, de skal jo så omsættes til konkrete bygninger. Det er det, vi markerer i dag, hvor vi om et øjeblik tager det første spadestik. Så sætter vi byggeriet officielt i gang. Gode faciliteter bliver bedre, er jo også en passende overskrift for dette byggeri. Det er nemlig sådan, at gode lokaler er en af de vigtigste forudsætninger for det meget alsidige foreningsliv, som vi har i kommunen. I lige så lang tid, som jeg kan huske, så har vi jo fra kommunens side arbejdet på at sikre gode faciliteter til fritidslivet og i tæt samarbejde med brugerne, vel at mærke. Og den udbygning af Ishøj Idrætscenter, som vi nu skal i gang med, er faktisk et resultat af dette langsigtede arbejde. At planlægningen så de sidste par år har været meget målrettet, ja, det siger jo sig selv. 3.500 ekstra kvadratmeter stilles til borgernes rådighed. Det er faktisk temmelig meget, når man tænker på, at det eksisterende idrætscenter omfatter ca. 5.000 kvadratmeter. Der bliver naturligvis bygget nye lokaler til idræt, et bevægelseshus, en mindre hal til blandt andet badminton og et kampsportshus, selvfølgelig suppleret med omklædnings- og depotrum. Men samtidig bygges der nye lokaler til møder og undervisning, og sidst men ikke mindst, en helt ny hovedindgang med information og moderne café. Ja, nogen vil kalde det restaurant. Når dette omfattende byggeri så står færdigt til næste efterår, så får borgerne et moderne idræts- og fritidscenter, der ikke kun benyttes så til idræt. Andre foreninger får også glæde af de nye faciliteter til møder og arrangementer, ligesom oplysningsforbundene får et stort ønske opfyldt om at kunne tilbyde undervisning i dagtimerne. Ishøj Idræts- og Fritidscenter bliver dermed et mødested for alle kommunens borgere, unge som gamle. Arkitektfirmaet Frederiksen og Knudsen, ingeniørfirmaet Bascon, har bistået med at udarbejde byggeprojektet. Selve byggeriet er lagt i hænderne på GB Bygteknik, der er total entreprenør. Budgettet er på 45 millioner kroner, og hvis alt går efter planen, så skulle det kunne tages i brug umiddelbart efter sommerferien. Jeg sagde sidste næste efterår, men egentlig er det vel færdigt allerede til august-september næste år. Så vi glæder os allerede på forhånd. Naturligvis vil Ishøj Kommune som bygherre følge byggeriet tæt, og den arbejdsgruppe med brugerrepræsentanter, der har været sparringspartnere lige siden planlægningen gik i gang, vil også løbende blive orienteret. Jeg ser frem til et godt og konstruktivt samarbejde med GB Bygteknik. Inden vi nu går over og graver, så synes jeg lige, vi skal udbringe et leve for det nye byggeri. Jeg er sikker på, at det bliver til god gavn for alle frivillige i kommunen, også for andre selvfølgelig, der vil benytte det nye center. Så Ishøj Idræts- og Fritidscenter, længe leve. Hurra! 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 Og så vil jeg gå over her ved siden af. Der er en snor, som repræsenterer en kommende byggelinje, har jeg ladet mig fortælle, og tage det første spadestik. Det er jo hårdt at grave ind i den der snor. Må I tænke på Ben Skov, formand for teknisk udvalg, tager det næste spadestik. Det skal jo gøres ordentligt. Det havde jeg jo ikke kunnet gøre, hvis du ikke havde gravet for. Nu har jeg gravet for. Jeg har med vilje ikke taget jakke på, fordi jeg tænkte, at det bliver hårdt at komme i jorden i dag. Ja, jeg vil gerne tage det næste, og så
med ønske samtidig om held og lykke for fremtiden for alle de unge mennesker og de øvrige personer, der vil besøge det nye idrætscenter. Held og lykke. Han er vant til det. Ja. Jeg vil da godt lige indledningsvis takke bygherren Ishøj Kommune for den stillede opgave. Vi håber og tror på, at det gode samarbejde, vi også har på Gildbrugsskolen, det også kommer til at fortsætte på den her sag. Så er det jo altid sjovt sådan en dag, hvor der er første spadestik, hvor man har stort set jomfruelig jord, tænker et år frem i tiden, hvor vi har et færdigt byggeri, der kommer til at indeholde kampsport og badminton. Det synes jeg, det er godt, fordi hvis det mod forventning og mod vores ønske skulle opstå tvivl, tvister undervejs, så kan vi altid få det afgjort på badmintonbanen. Eller kampsport. Eller kampsport. Jeg ønsker Ishøj Kommune tillykke med dagen, og jeg synes, vi alle sammen skal udbringe et trefold i leve for Ishøj Kommune, for de idrætsudøvende i kommunen, og så for et godt og færdigt byggeri. De længe leve! Så håber vi også, at spaden holder. Det gør. Ja, han har jo tænkt. Han tog fat, hvor der ikke var foregravet.